I Danmark i 2018 blev der målt, at det er 4 ud af 5 voksne, der kan udøve førstehjælp. Men det er faktisk ikke alle, der tør at gøre det, når det så virkelig gælder. Men har du mod til at handle? Har du mod til at handle? Hvis de har slået sig? Har du mod til at handle, hvis de ikke kan få vejret? Og vil du ture at gøre noget ved det? Har du mod til at handle, hvis hjertet pludselig ikke slår længere, og du skal udøve førstehjælp? Og har du mod til at handle, hvis din ven har dårlige tanker og har mistet lysten til livet? Har du mod til at handle? Husk, at det kan godt være, at du ikke gør det rigtigt, men det er bedre at gøre noget, end ikke at gøre noget. Ja!